Velkommen til en blid omgang fyraftensyoga. Lad os afspænde den stressede, anspændte kontorkrop og virkelig komme ned i gear. Vi starter med tåstrækket, så samle store tæerne her. Træk knæene ud til hver side og kom ned på underarmene. Giv så slip på nakken. Og lad os her vugge lidt fra side til side, frem og tilbage. Skab god kontakt til dit fundament, tæerne. Giv slip i ryg, skulder, nakke. Drej hovedet lidt fra side til side. Vi kommer godt ned i kroppen. Og find så stillestand. Giv slip i maven, brystkassen. Træk din opmærksomhed ind på yogamåtten. Giv slip på alt det, du skal nå, dagens mange gøremål. Og find ro her på yogamåtten. Forestil dig, at du klipper alle energitråde, alle gøremål. Og i stedet retter fokus indad og trækker energien hjem i din krop. Slipper alt tankemyldret, overvældelse, dagens mange indtryk, og i stedet vender hjem fra hovedet og ned i kroppen. Tag 5 vejrtrækninger mere her i tåstrækket. Langsomt her forløser du tæerne. Kommer op i et knæstræk. Du kan enten have samlet knæ, eller ligesom jeg her, lave et lille mellemrum mellem knæene. Vi sidder her med en ret lige rygsøjle, strækker armene op og laver en pil. Så løft din skulderblad godt op. Du tager armene om bag ved ørerne og strækker hele sidekroppen her over mod højre side først. Stræk over mod venstre. Højre side igen. Og venstre. Kom hele vejen frem med overkroppen. Flet fingrene bag ved ryggen. Åbn op her for brystkassen. Og løft dig selv op igen. Kig op mod loftet. Stræk halsen. Slip her med fingrene. Tag du her din højre arm ind over overkroppen. Grib her på siden. Sænk skulderen ned. Og få her et skønt muskelstræk langs hele ydersiden af armen. Kom godt ned med halebenet. Retter rygsøjlen op. Og vi skifter arm. Her modsatte side. Sænk skulderen. Skifter igen. Sænk skulder. Sidste. Lad os slippe. Vi skal op til katten og koen først. Du sætter tæerne i. Svejer ryggen. Skyd ryg. Bare for en lille stund. Skiftevis svejer. Og skyd ryg. Vi gør klar til hunden.
Spred fingrene godt ud, skulderbredde mellem håndfladerne, hoftebredde mellem fødderne. Løft din hofte op mod himlen. Stræk og forlæng ryggen. Stræk hele brystkassen. Giv slip på hoved og nakke. Og lad blodet søge lidt ned mod hovedet her. Tag et par dybe åndedrag. Og lad os begynde at gå op og ned. Skiftevis. Højre og venstre fod. Stræk bagbenene. Og lad os her tage det højre ben langt tilbage og sving det frem imellem dine hænder. Vi tager her lav løber, armene op. Lav så en pil her. Stræk din arm op og stræk nu hele kroppen over mod din højre side. Og du strækker godt her sidekroppen over mod venstre. Og mod højre igen. Og venstre. Sidste. Kom tilbage ned med hænderne. Tilbage til hunden. Stræk igen. Skiftevis op og ned. Gående hund. Forlæng ryggen. Afspænd benene. Giv slip på hovedet og nakke. Tag så her det venstre ben langt tilbage og frem. Kom ned med det bagerste knæ. Ræk dine arme op. Flet fingrene til en pil. Armene først over til din højre side. Og over til venstre side. Højre side igen. Og venstre. Sidste. Kom ned med hænderne. Tilbage til hundestrækket. Gå op og ned. Forløs benene. Træk knæene lidt mere ind imod midten. Twist i overkroppen. Forløs den ryg. Benene. Hofterne. Og lad os her gå frem til det forreste af yogamåtten. Du strækker armene op. Fletter fingrene her bag ryggen. Sammen skulderbladene. Slip her med hænderne. Grib om albuerne. Stå så her med en hoftebredde mellem dine fødder og sæt dig ned på stolen. Armene frem. Sæt dig godt ned på den usynlige stol. Spred fingrene ud. Ret rygsøjlen godt op. Og kom op til bjergstillingen. Kom ned på stolen igen. Ret rygsøjlen godt op. Forestil dig her, du har en ildkugle mellem dine håndflader. Aktiv arme og fingre. Og op igen til stående. Kom en sidste gang ned her på stolen. Tag et par dybe åndedrag. Og stil dig op igen. Vi laver en stående pil, så du kan nu samle dine fødder ind. Ræk armene op. Fletter fingrene og laver en pil her. Kom ned her til højre side. Og venstre side. Skifter igen. Sidste gang. Vi skal nu lave tvistende stol. Så her med samlet ben squeezer du knæ og lår sammen. Rækker armene frem til en stol. Samler håndfladerne her foran hjertet. Tag nu her albuen, højre albue på ydersiden af det venstre knæ. Så du twister, drejer overkroppen. Kig op mod loftet. Få et skønt stræk rundt om dine skuldre og skulderblade. Giv slip på alt det ansvar, du har taget på dine skuldre. Lad dem blive lette og frie. Skifter side. Venstre albue på ydersiden af det højre knæ. Twist og kig op mod loftet. Sidste gang skifter vi.
Højre albue på ydersiden af det venstre knæ. Denne gang kan du åbne op for armene, så du lader den ene arm komme ned, og den anden op her. Spred fingrene godt ud. Tilbage ind til midten, og skifter. Modsatte side her. Twister i overkroppen. Strækker armene ud. Tilbage til midten. Kom hele vejen op til stående. I bjergstillingen, armene ned. Stå her med samlede ben. Spred fingrene godt ud. Og kom helt ned i gear. Åbn dine øjne igen. Vi skal lave en bredstående. Så kom gerne her til siden af yogamåtten og lav sådan et godt bredstående. Herfra kan du nu flette fingrene bag ved ryggen og stille og roligt læne dig forover. Stræk din arm op. Hold gerne fødderne parallelle. Giv slip på hovedet og nakken. Og lad os herfra slippe med hænderne. Grib om albuerne. Vugger fra side til side. Lad os komme ned her på fingerspidserne. Du går over her til højre side. Får sådan et rigtig godt stræk her på siden. Og vi går over til den venstre side. Tilbage over til højre. Venstre igen. Og til slut tilbage her. Giv slip på hovedet. I her en bredstående forbøjning. Vi skal ned her i en squat, så du kan stille og roligt rykke dine fødder bare en lille tand ind og komme ned her til siddende i en squat position. Vi samler håndfladerne her ind på midten og sidder her i en god hofteåbner. Du kan finde et fokuspunkt frem foran dig. Ret rygsøjlen godt op. Stille og roligt slipper du her med hænderne. Vi skal ned til siddende. Så lad os komme ned her til en siddende sommerfugl til aller sidst. Du kan rykke fodsålerne godt tæt på din overkrop. Grib her om tæerne og vug lidt op og ned med knæene. Tillad så øjnene at lukke sig det sidste minut. Slipper i benene, i maven og overkroppen. Mærker kroppen summe af god energi. Sætter et smil på dit ansigt. Lad taknemmeligheden sprede sig rundt i din krop. Tak dig selv for denne yogaoplevelse. Blink dine øjne åbne. Namaste.